Og så når man begynder at lære, hvad Scientology går ud på, finder man ud af, at man faktisk kan mere end bare at lige klare sin ruin. Man kan rent faktisk gå hen og blive et supermenneske. Et overmenneske med overnaturlige evner. Så man tænker, det her, det lyder altså helt fantastisk, det vil jeg godt videre med. Og stille og roligt bliver man så fanget ind i den drøm, det er, at man engang bliver et supermenneske. Så kommer man op igennem niveauerne, og de bliver dyrere og dyrere, jo højere det kommer op. Og så tænker man, at på næste niveau, så kommer den. Men den kommer ikke på noget niveau. Altså, jeg kender mange, der er op og lavet de allerhøjeste niveauer, de er heller ikke blevet. Så det er en illusion, en drøm. Og da jeg ligesom opdager det for alvor, i 2003, sommeren der, så tænker jeg, okay, der er noget helt galt. Så finder jeg så samtidig ud af, at ledelsen er bundkorrupt. Og det begynder jeg så at travle op og finde ud af, at det er gennemsidigt korrupt det hele. Og at de simpelthen malker folk for penge. Alle de ting, som man har læst i pressen hele tiden, lige pludselig her efter 20 år, opdager jeg, at det er faktisk noget om snakken. Og det ved jeg på et meget dybere niveau, fordi jeg har været så langt inde i Scientology og været så langt op igennem graderne. Nu kan jeg pludselig se, hvor omfattende den her manipulation og det her blændværk, det i virkeligheden er. Og det er klart, så kan jeg ikke fortsætte med at være i Scientology. Jeg er nødt til at trække mig ud af det.